Ja. Altså, det er jo mit ansvar som antropolog. At generere den her viden og beskrive det for andre. Hej. Daddy. Jeg hedder Anton. Vil du høre mig fløjte? Jeg bliver lige nødt til at smutte. Men Anna, kan jeg måske ikke låne den her fra mig? Så hvis de har tænkt dig at tilegne flere af disse blå mærker, må jeg så foreslå dem at få en passende forklaring? Hvad med stangtennis? Ja, hvad med stangtennis? Jeg skulle da ikke spille stangtennis. Et eller andet må de i hvert fald finde på. Jeg ved i hvert fald bare, at du har været på feltarbejde i 7 år nu. 7 år. 7 år, hr. Nørmark. Kære hr. Nørmark. At vi inviterer dem som taler til et heldagsoplæg i Dansk Industri den 28.11. For helvede!